Hej alle sammen, og velkommen til min kanal, og velkommen til fanfredag. Jeg ved godt, der er kommet rimelig mange videoer op i dag, men jeg tænker, at det er fredag, og at vi skal feste. Nej, det skal vi så ikke, fordi jeg skal lave opgaver. Men jeg tænker, at det vil være meget godt at lave de her mange videoer nu, fordi jeg ved, at i næste uge, der er rimelig presset, så nu har jeg da lidt videoer at se til, kan man sige. Jeg vil prøve at lave noget nyt. Det sagde jeg også sidste fanvideo, men det blev bare ikke så godt. Så nu vil jeg prøve at lade videoerne køre herop, mens jeg snakker, og så lade dem blive ved med at køre heroppe. For i sidste video, der røg det her ud siden, og det synes jeg ikke så godt ud selv. Så der kører billedet herop, og mange af billederne, de er faktisk fra Snapchat, og så er der en fra YouTube, der har skrevet til mig, at hun synes, at jeg laver rigtig, rigtig gode videoer, og hun synes, det er fedt, at jeg kan snakke om personlige ting, for eksempel i min storytime, der snakker jeg om første gang, jeg havde sex. Og hun var meget overrasket over, at jeg havde mod på at snakke om sådan noget. Så det er jo rigtig, rigtig dejligt, at I gider at smide like og skrive kommentarer og sende billeder på Snapchat omkring, hvad I synes om mine videoer. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Så mange tak. Og så har jeg faktisk også fået et fanbrev. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der står til Lærke fanbrev. Og det er en veninde fra Snapchat, fra YouTube, og så er hun også blevet min pindeven. Så det er meget hyggeligt at sende brev til hende. Og hun har skrevet, at hun synes, at jeg er en meget god YouTuber, og hun bliver altid glad, når hun ser mine videoer. Og jeg skal ikke tage mig i hatersene, og det er sejt, at jeg bliver ved. Håber aldrig, at jeg stopper. P.S. Din vlog er så hyggelig. Synes, du skal blive ved med dem. Du virker så sød. Jeg håber, jeg en dag kan møde dig. Knus, Clara. Så mange, mange tak for den her søde pinde. Nej, mange tak for det her søde brev, Clara. Det vil jeg selvfølgelig gemme. Og jeg er glad for, at I kan synes, jeg er sej med hensyn til de der haters kommentarvideo. Det er også derfor, jeg laver de der video. Det er for at sige på jer, I kan rende mig. Jeg er ligeglad med jeres kommentarer. Og det er på en eller anden måde også gør mig stærkere. Og med hensyn til at møde, så er jeg ikke så glad for at lave de der meetups. Desværre, jeg er ikke så tit i København, så jeg kan ikke rigtig møde så mange af jer, desværre. Men jeg må nogle gange tænke på mig selv, tænke på, hvordan jeg har det. Så er det også derfor, jeg snart stopper med at være daily vlogger. Bare rolig, jeg stopper ikke på YouTube. Jeg stopper bare med daily vlog, fordi det bliver lidt for hårdt her nu. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg håber, det er hyggeligt med de her videoer heroppe. Og I må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvis I har nogle gode idéer til, hvordan mine videoer kan blive bedre. Og hvis du har lyst til at være med i min næste fanvideo, det må så blive næste fredag igen, fordi på fredag har jeg ikke tid desværre, eller det ved jeg ikke om det er, men der har jeg ikke tid til at lave en fredagvideo. Men hvis du kunne tænke dig at være med, så står mit Snapchat-navn og mit Instagram-navn nede i kommentaren. Og det var alt for den her gang. Jeg håber, I har det godt, og god weekend alle sammen, og vi ses. Hej hej!